vi har skabt den nordiske union sammen. Og til foråret, der bliver min søn kong Erik forlovet med prinsesse Filippa af England. Og så er der ingen, der våger at gå i krig mod os. Deres majestæt, jeg kommer rett fra Graulands. Jeg mødte en mand der, kong Olaf. Min søn er død. Olaf døde for 15 år siden. Der er nogen, der prøver at ramme os. Men de ved ikke, hvem de udfordrer. Er han med den høje Erik? Han er adopteret fra Pommern. Bring ham her til. Jeg vil se ham. Mine herrer, tillad mig at spørge om deres navn. Jeg er kong Ole Fogelsang. Hvem er du som sitter på min trone? Hvem er du? Den eneste sande kong, der er her, han sidder lige præcis på tronen der. Hænger ikke en mand, vi ikke ved, hvem er. Den mand er ikke din søn. Du gav ham en smuk begravelse. Ja, men jeg så ham aldrig død. Du og Erik har hele Nords opbakning. Vil du se det hos dig? Havde jeg slæbt et æsel herinde nu, så ville du tro, det var din søn. En mor, der ikke kan genkende sit eget barn. Jeg prøver at finde ud af, hvad der skete den dag, min søn døde, Jens. Du husker da, hvem jeg er? Jeg er bange for, at vi ikke kan styre det her. Jeg er ikke bange for nogen.